Er der nogen her til stede, der kender Kati Rask Kamprup? Det er der mange, der gør. Prøv at stikke en lang op, så kan jeg... Der sidder en pige deroppe med en hvid bluse på med nogle lyserud. Ja, der. Hvad hedder Kati Rask Kamprup? Det er meget vigtigt. Hør mig lige igen. Det kender jeg godt. Det kender jeg godt. Det bliver værre med alderen. Hvad? Er der andre? Ved I hvad? Det er jo så heldigt, at jeg har en gode ven her. Og ved I hvad? Jeg tror sørme. Hvis vi er heldige, så kan han huske det. Kunne du høre, hvad han sagde? I prøver lige et par hånd. Skal du ikke sige det en gang til? Kunne du høre, hvad han sagde? Snart vi rejser, det er fuldstændig rigtigt. Og ved I hvad? Lige om lidt, så skal vi koncentrere os. For ved I hvad? Så skal vi alle sammen, vi skal tælle til tre. Og så skal vi sige, klar, piratstart, så højt, så synes jeg, at jeg er med på det. Men først så skal vi have fuldstændig magisk ro, for ellers virker det højt. Vi tænker ind her, vi samler vores tanker, og så siger vi. 1, 2, 3, kom så! Godt nok højt, men I skal hege med venner måske, både søheste og søstjerner, alt muligt høren. Ved I jeg tror, at I drop, I kan være, gør I lidt højere. Men husk, at I skal være samtidig koncentreret, I tænker ind her, er I klar? 1, 2, 3, kom så! Jeg skal nok andre også en lidt.